Goddag. Det her er vores telt. Og det er vores pavillon. Jo. Hej med jer. Og her sidder Christel og griller nogle pizzasnegle. Yep. Grillmaster, ja. Pizzasnegle. Og her har vi Karoline, som lige har været ude og bade i det iskolde vand. Ja, mig og Anna. Og Anna, som også lige har været ude og bade i det iskolde vand. Chip. Og vores Sagde den til dig. lækre mad. Frokost. Det er 1. august, Nå, er det. Ja. Gud, vi ser mig. Og vores telt. Vi skal lige få en rundtur. Okay, vi kommer ind. Vi har en måtte, som vi stiller vores sko på. Det er jo sjovt, vi skal. Og så har vi Karoline og Camillas ting. Karoline og Annas sovemadras ting. Vores radio, stik, lader, alt muligt. Vores kage, som vi ikke kan bage, fordi der ikke er nogen ovn. Lidt sørgeligt. Og vores køletasker. Og mig og Camillas madras. Og mine og Annas ting. Og vores lampe. Og alle de kosmedyr. Hej med jer. Hej. Vi tager frokost. Nej. Så er der frokost. Det kan jeg altså ikke helt bedømme. Det er slemt, men kan du lige prøve at snakke? Jeg skal en lille stykke. Pizza. Tror jeg så stadig. Ja, det duer ikke. Nej, okay. Øv. Hej hej. Hallo. Halløj, vi Så- er på stranden. På campingpladsen i Julesminde. Helt vildt lækkert, og vi har lige fået en kæmpe isvaffel. Af Camillas forældre. Ja, Det var sødt af lækkert. Helt vildt sødt. Mums. Og Tak, det var bare Camillas mundt. forældre. Ja, tak. Og Ej. Anna, hun smadrede hendes fuldstændig. Det kan man godt sige. Og du gjorde det. Du tabte en kugle. Ja, men altså, jeg smadrede jo ikke min så fuldstændig, vel? Nej, men stadigvæk. Op. Og Line og Camilla, de Smutter. De smutter. Jeg laver smutter. Ja. Sig hej. Hej. Ja. Ej, mit hår er godt, det er lort. Nej. Prøv at se en flot sol. Ja, solnedgang. Nej. Solnedgang ved Julesminde. Kan I finde ud af det, tøser? Blæser lidt. Nu kommer Chris. Hej. Hej, ven. Ja. Ej. Ej. Se jer. Ciao. Sig farvel. Christel. Christel. Du. Så er det Stine. Hvor er det flot her. Ja, det skulle helt... Der er nok Så langt endnu. er det bare I med... Kom så, Anna. Den hold. Nej, jeg ved ikke. Hej, det er jeg. Altså, er der krabber og vandmænd og så Brandmænd og... det hele. og en kæmpe hvidhajer, der bare spiser dig, Anna. Eins, zwei, drei, go. Kan du ikke i? Jo. Jo. Skal jeg gå i først? Nej. Kom, Karo. Så 1, 2, 3, hop! Bombe! Nice. Hold. Vinterbadning, det her. Jeg bliver der.
tror jeg heller ikke. Så står vi bare her. Ja, ser på, at de har det koldt. Det er bare i. Halvvejs. Jeg tror, det er man bedste lige til hvert. Okay. Ej, også så hurtigt ned. Ja. Skal du? Skal jeg? Jeg går lige lidt op. Jeg fryser mine baller. Okay. Som om jeg kan det. Wow. Okay, nu gør vi det. Nej. Det er virkelig iskoldt. Ej, nu gør jeg det. Okay, jeg kommer. Jeg er ved at dø. Jeg er ved at dø. Okay. Bare på den. 1, 2. Jeg var op igen. Frysninger. Frysninger i min krop. Vi gjorde det. Lækker. Super. Ej, det var ikke. Kan man ikke zoome ind på det her shit? Ej, hvor fint. Hvor Nu nu? kommer det sikkert ikke mere. Når vi lige har sat det selv. Jeg ved ikke engang, om man kan se det. Ved jeg heller ikke. Sådan her måske. Nej. Lige om lidt, så kommer den helt til. Oh my fucking god. Der. Der er to. No. No. Lad os springe i. Nej. Ja, og så ud og svømme med dem. Yes. Godt. No. Fuck, det var tæt på. Det var mega tæt på. Okay, nu er de helt derude. Ja. Hamster around the piano. Hamster around the piano. Hamster around the piano. Eating popcorn on the piano. Ej, lækker. Så